at jeg skal i hvert fald fortsætte med den video, som jeg gjorde sidst, med den første video der. Vi nåede til jo, hvor vi skulle snakke om stien og et hus ovenpå. Men det er meget simpelt, fordi at nu skal jeg vise jer, hvad der er sådan nogle lille bogstaver på nogle. Eller der er sådan nogle, måske A i lille bogstaver, det er sådan her. Og A. Man bruger ikke sådan nogle store bogstaver tit. Man bruger kun det til lande og alt muligt. Lande og flag og navne, eller jeg ved ikke hvad. Bare sådan nogle navne til folk, eller sådan nogle navne til ting. Men ellers så bruger man kun de lille bogstaver. Men man bruger ikke de store. Og vi kalder dem de lille, fordi at det er sådan lidt, ja, de kan være lille, fordi en har et tendens til at være sådan her. Og så har for eksempel Å har ikke sådan tendens til, jo det har de, det glemte jeg lige. Men der er nogle bogstaver, som der er bare det samme bogstav, men bare i en lille. For eksempel, hvis I kan sådan det der, hvis I kan sådan noget her, så er det, man bare kunne gøre sådan der. Et lille E. Men det gør man ikke. Et lille E er sådan her. Ja. Det er det for bogstaver. Nu skal I lære, hvordan man sætter lyde sammen. Og det er jeg ikke så god til. Så jeg kan gøre det bedste. Ja, for det første skal man rime rigtig meget. Det bruger man jo, man rimer. Og der er også plus. Der er også an plus et eller andet. Det kan man også gøre. Og så fan. Og så klat. Og så ja. Men så er det, at jeg skal komme